Halløj, halløj. Så en sød juleserie for Continue af her. Det er lige til at dreje rundt om juletræet med. I den her smukke grønne og i noget rigtig lækkert stof. Sådan helt let og luftigt. Virkelig skønt. Og sådan, ja, det minder mig sådan lidt om jul. Meget sødt. Det er i de her tre fine styles, og så er der de samme, den samme kjole her i Leo, og så den her fine skjorte med småklær ved ærmerne. Jeg er i størrelse small, og jeg synes, den passer rigtig, rigtig fint. Den er virkelig dejlig at have på. 1,64 høj ære, og den går der til midt på skinnebenen. Der er lige sådan en lille justeringsbånd her, så man kan selv lige justere, hvor stram den skal være der.